I dag går turen til Tyrkiet, nærmere bestemt det solbeskinnede Alanya på den sydlige Middelhavskyst. Den 130 km lange og næsten evigt solbeskinnede strækning mellem Antalya og Alanya er en af de allermest attraktive. En vaskeægte kioskbasker, hvis din drøm det er sol- og strand-kategorien. Alanya garanterer dig rent livsnyderi fra allerøverste hylde. Prøv selv at se med her en gang.